Danskerne er blevet et historieløst folkefærd. Se på dem. De har sovet i timen, og ingen anelse om, hvorfor deres samfund ser ud, som det gør i dag. Og du er sikkert ikke et hak bedre. I den sorte skole er det tilbage på skolebænken, og jeg skal personligt sørge for, at I aldrig glemmer Danmarks historiens vigtigste begivenheder. Dagens lektie, det stockholmske blodbad. Det stockholmske blodbad er den mest omtalte forbrydelse i Nordens historie. Det er den danske kong Christian II's massakre på 82 svenske borgere. Begivenheden markerer enden på den største stat i datidens Europa, Kalmarunionen. Og så er det grunden til, at svenskerne ikke altid er glade for os. Det er stadig svært at forstå, hvorfor blodet fra 82 civile svenskere skulle flyde i Stockholms gader den mørke november i 1520. For virkelig at forstå baggrunden for blodbadet, skal vi da også 150 år tilbage i tiden. Nemlig til den gang unionen mellem Danmark, Norge og Sverige blev påbegyndt. Året er 1387. Norden er delt mellem to regenter. Margrethe er blevet valgt som regent i både Danmark og Norge. Hendes far var nemlig Valdemar Atterdag, konge af Danmark, og hendes afdøde mand var Håkon, konge af Norge. I Sverige er tyskeren Albrecht af Mecklenburg valgt som konge over det svenske rige i mangel på bedre. Men hvordan kommer så en nordisk union på tale? Jo, de svenske adelsmænd bliver hurtigt trætte af Albrecht. Og derfor inviterer de Margrethe til at invadere Sverige og fjerne ham. Og Margrethe kunne naturligvis kun svare ja tak. Nemlig. Og det hele går efter planen. I 1395 har Margrethe den fuldstændige magt i hele Norden, og nu burde alt jo være godt. Men hun har brug for en arving, der kan overtage det hele. Hun er en mand, så hun adopterer i stedet Bugislav fra Pommern, eller Erik, som han kommer til at hedde, og får ham kronet som konge i alle tre lande. Kroningen foregår i den svenske by Kalmar, og det er derfor foreningen af disse tre riger er blevet kaldt Kalmarunionen. Det er et kæmpemæssigt rige, der strækker sig fra Grønland i vest til de finske skove i øst. Den største stat i middelalderens Europa. Men vi ved, hvordan det går med sådanne unioner. Der er altid nogen, der går vrøv. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Hvor mange fædrelandssange kan man egentlig have? På Erik af Pommerns tid er det ikke bønder og borgere, der er modstandere af unionen. De går mere op i at passe deres arbejde. Nej, det er Sveriges adelsfamilier, der er sure over, at Erik bruger alle deres penge på at føre krig i Sønderjylland, en del af unionen, som ikke interesserer svenskerne ret meget. Og så indsætter Erik gudhjælpemig sine egne venner på de vigtigste poster i Sverige.
så de svenske adelsfolk forsøger at frigøre Sverige af unionen, og over de næste mange år må de skiftende unionskonger kæmpe med oprørske svenskere. Nogle gange går det godt, andre gange går det mildest talt af HT. Præcis. Og nu er vi ved at nærme os tiden omkring det stockholmske blodbad. Året er 1520, og svenskerne har endnu engang forsøgt at bryde ud af unionen og tage magten i deres eget land. Og lederen af de oprørske svenskere er Sten Sture den yngre. Christian den anden, som på det her tidspunkt er konge over unionen, sender en kæmpe hær til Sverige. Oprørslederen Sten Sture dør i et efterfølgende slag, men oprørens hovedkvarter Stockholm overgiver sig ikke uden videre. Svenskerne giver dog op til sidst, men kun fordi Christian den anden lover at tilgive oprørerne og slutte fred. Den 4. november bliver Christian den anden kronet i Storkirken i Stockholm, og nu er de tre riger samlet i unionen igen. Christian den anden fejrer begivenheden med en stor fest på Stockholms slot, hvor han inviterer alle sine gamle fjender. Sten Stures oprørs venner. Men helt festligt bliver det nu ikke. Den svenske ærkebiskop Gustav Trolle stiller sig op under middagen og anklager oprørerne for en lang række forbrydelser mod ham. Gustav Trolle var nemlig Christian den andens ven og havde været fængslet under oprørernes regime. Og nu ville han have hjem. Og selvom Christian den anden jo havde lovet at tilgive oprørerne, synes han i virkeligheden, at det ville være bedst at slippe af med dem én gang for alle. Han nedsætter et udvalg, der skal forholde sig til biskop Trolles anklager mod oprørerne. Og meget belejligt beslutter et udvalg, at oprørerne skal dømmes til døden. Og så begynder blodbadet. De dømte bliver kendet ud på Stortorvet midt i Stockholm. En efter en bliver de halshugget med sværd, og deres hoveder bliver smidt i en tønde. Blodet flyder bogstaveligt talt i de stockholmske gader, og henrettelserne fortsætter næste dag. Også de dømtes tjenestefolk og ansatte bliver henrettet. De hænges, for det var en mere passende død for de lavere klasser. I alt mister 82 civile svenskere livet, og deres lig brændes uden for byen. Det var ikke nogen søndagsskoleudflugt. Nej, bestemt ikke. Det stockholmske blodbad bliver enden på Kalmarunionen. For selvom Christian den anden orkestrerede det hele for at holde sammen på unionen, så har massakren ikke overraskende den modsatte effekt. Svenskerne bliver ivrige som aldrig før for at blive frie. Og Gustav Vasa... Hey, ikke knækbrødet! Jam! Kæmper Sverige ud af unionen få år efter blodbadet. Svenskerne glemmer sent Christian den anden eller Christian Tyrans massakre på deres folk. Og i mange hundrede år forbliver Danmark og Sverige ærkefjender. Ja, først nu er der nogenlunde fred landene imellem. Men hvad med resten af unionen? Jo, Norge forbliver i unionen med Danmark indtil 1814, og så er det farvel til dem og deres olie. Farvel.